Nyder du din morgenmad, Daniel? Ja! Det der klip, det der, hvor han siger, ja, skal vi bruge rigtig mange ting. Det var den der, hvor de er ligesom sentimentale af luften, og så lander de igen og kører videre. Det var vildt. Jamen, jeg synes, det var fedt med hende dame i det hvide tøj. Hvad skal du nu? Så var det vildt. Jeg gider ikke filme med. Ja, det har været en rigtig god dag. Den her, jeg tror, jeg ved, hvad jeg vil sige. Har det været en god dag? Ja, det har været dejligt nok. Hvad har du lavet? Wildlife Park, så vidt jeg ved. Jeg var lidt træt.